Hvad er det for en banan? Prøv at sige noget poetisk. En gang var en pige. Hvad er det nu? Det ved jeg ikke. Så dig, Jens. Du skal bale. Ja, ah, men sig mig nu lige en gang. Drikker han alkohol? Ja. Jeg drikker alkohol. Og ja, jeg ved godt, hvilken effekt alkohol har på kroppen, og at alkohol og træning ikke ligefrem går hånd i hånd. Men når det så er sagt, så drikker jeg alligevel. Drikker jeg hver weekend? Det gør jeg i hvert fald ikke. Jeg drikker en sjælden gang, og så går jeg og ser frem til det, og så nyder jeg en aften sammen med mine venner. Det der hedder, jeg vil gerne lige med at have et par bajer og så gå tidligt hjem. Jeg har prøvet det nogle gange. Det virker ikke for mig. Så jeg sad op. Så lader der gå lang tid mellem snapsene, som man siger. Og så kan jeg drikke uden bekymringer og uden at tænke, nu nok, og gav tidligt hjem og træne i morgen. Alt sådan noget der. Det fungerer for mig. Find ud af, hvad der fungerer for jer, og brug det. Træner jeg de dage, jeg ved, jeg skal drikke om aftenen? Nej. Det hænger ikke sammen, og det giver ikke mening, at putte noget arbejde ind i en træning for at ødelægge det hele med en ordentlig brager et par timer efter. Jeg laver simpelthen en hviledag ud af det, og så bliver det til en øldag i stedet for. Så er det ved at være træningstid. Jeg skal ned og lave noget squat og noget dødløft. Måske også nogle pull-ups. Det er noget, jeg... lad mig være... Lad os sige, noget jeg godt kan blive bedre til. De tre ting er i fokus. Og så vil jeg, når jeg kommer hjem, fortælle jer lidt om programmering og sådan nogle... i min verden, basale huskeregler, der er, når vi taler om træning for styrke. Det betyder styrke, det her. Så I kommer med ud og med hjem igen. Så håber jeg, I kan blive klogere. Thank you.
Så er den fortabte søn hjemvendt fra en god gang træning, og som lovet, så kommer der lige her et par huskeregler til, eller lidt guideline, til programmering af, til programmering til at stige i styrke. Jeg tager min praktikant med. Teknik. Alfa omega. Hvis I ikke har teknikken i orden, så kan I ikke begynde at skrue på de andre knapper, jeg vil nævne lige om lidt. Så få styr på teknikken først. I har sikkert hørt det 100 gange. Her hører jeg det en gang til. Øv jer i teknikken. Hellere mindre vægt og rigtig teknik, når teknikken sidder i skabet. Stig i vægt. Det er nummer 1. Intensitet. Nummer 2. Intensitet betyder, hvor tæt du ligger på dit maksløft. Det er selvfølgelig også et værktøj, I skal have styr på. Find jeres maks. Find det antal kilo, I kan løfte én gang. Når I har fundet ud af det, så kan I begynde at tænke på intensiteten. Altså, hvor tæt ligger I på det? Hvis jeg bænker 100 kilo én gang, så er det mit maks. Mit one rep max, for at være fancy. Så intensiteten er, hvor tæt I ligger på jeres maksløft. Så nummer 2 er faktisk, find ud af, hvad I kan løfte én gang. I de løft, I gerne vil blive stærkere i. Nummer 3. Hyppighed ligger i ordet. Hvor tit løfter I? Hvor tit træner I de øvelser, I gerne vil blive stærkere i? Hvis jeres bænkpres den halter lidt efter, og I træner det én gang om ugen, træner to gange om ugen, så det stadig halter. Tre gange, fire gange. Og det skal lige siges, nu er der nogen, der tænker, fire gange om ugen, bænkpres, hvad sker der, hvad snakker han om? Der er altså forskel på at træne hypertrofi og på at træne styrke. Hypertrofi, som betyder større muskler, der bliver det nedbrudt. Hvad sker der, når det bliver nedbrudt meget? Det tager længere tid at restituere. Det vil sige, jeg kan ikke træne bryst med hypertrofi fire gange om ugen, hvor jeg giver den ind over nakken og træner til, at jeg slet ikke kan mere, og nedbryder mine muskler med mange gentagelser. Det kan jeg ikke restituere fra at slippe godt af sted med at træne det fire gange om ugen. Det er det, der er super fedt, og det er det, jeg er begyndt at blive fascineret af ved styrketræning. Træning med tung gentagelser. Muskelvævet bliver ikke nedbrudt i samme forstand. Det tager ikke lige så mange tæsk, og hvad betyder det? Det betyder, at det kan trænes flere gange i løbet af en uge. Så hvad prøver jeg at sige? Hvis I har en... Hallo? Hvis I har et andet løft, I halter efter. Hvis jeg er dårlig til bænkpres og solid til squat og dødløft for eksempel, så kan jeg skrue op for bænkpressen. Træne det flere gange om ugen. Jeg vil ikke gå ind i detaljer med hensyn til gentagelser og tempo, og det bliver en masse fagbegreber. Det tænker jeg, det kan jeg lave en separat video om en dag. Opsummering. Få styr på teknikken. Lær og lav løftene ordentligt. Nummer 2. Intensitet. Tænk på, hvor tæt I ligger på jeres maksløft. Hvor var den? Nummer 3. Hyppighed. Tænk lidt i og justér, hvor mange gange, hvor ofte I træner et løft. Find ud af, hvor I halter, og putte noget mere arbejde ind i det. I skal ikke være bekymrede for, at I ikke kan nå at restituere, som jeg lige har sagt. De nedbryder ikke musklerne lige så meget. Ved at træne tung vægt, få gentagelser. Ergo kan I træne det flere gange, som jeg nævnte lige før. Så find svaghederne, og skru op for indsatsen. For at citere en til jer, der har set nakker ad, den gode gamle Jørgen Skovbo, han sagde, der var et afsnit, hvor de var ude at fiske. Og så citerede han faktisk selv en anden mand, jeg kan ikke huske navnet. Han sagde,
de andre de snakkede om, om de rigtige blink- og fisketeknikker og grej og det ene og det andet. Så citerede han den her gamle mand her og sagde, og citerede ham for at have sagt, jo længere tid krogen er i vandet, jo større chance er der for at fange noget. Hvad betyder det? Oversat til noget træningsrelateret. Jo mere tid I bruger på jeres træning, jo bedre bliver I. Mops. Nu tænker I nok. Og jeg sætter lige Carl Emil på pause her. Kunne jeg måske have gjort det, inden jeg startede optagelsen. Nu tænker I nok. Hvordan i alverden har han mig lavet dem her? Nu skal I høre. Det er altså... Jeg ved ikke engang, hvad jeg skal kalde det. Det er jo noget grøntsagsrystigt, blomkålsrystigt ved at døbe det. Jeg har taget et helt blomkålshoved. Smidt noget citronsaft. Godt med salt og peber. Lidt god olie. Pakket ind i stagnol. Ind i ovnen. Så jeg har bakket nogle peberfrugter. Bakket nogle løg. Bakket nogle hvidløg. Rødt det sammen med 3 æg. En lille smule mel. Og lidt brødkrummer til at skamme mig. Hvad er det her så? Det er simpelthen en flaske ejvar. Nu tænker I, hvad fanden er ejvar? Ejvar, det er kort sagt, det er bagte peberfrugter og godt med krydderier, ikke mindst chili. Justerer som jeg har lyst. Jeg har simpelthen bare smidt den i en bradpande. 6 røde peberfrugter. Lidt olie på, salt og peber. Og nu tænker I sikkert, jamen Nikolajsen, det er jo ikke andet end grøntsager. Det er der ikke noget protein i. Det får man ikke store muller af. Et tip til. Tag en smule kylling, skær det tyndt. Rør det op med, ja, hjemmelavet ejvarer, hvis I har. En smule feta. Og så de her 3 grøntsagsdryn i bunden. Og det mætter. Hvorfor gider jeg stå og bruge så lang tid på at lave grøntsager på den her måde? Det er fordi jeg godt kan lide at lave mad. Og fordi jeg godt kan lide grøntsager. Og bare rolig. Alle mine opskrifter kommer i min nye kogebog. Bak tryller i køkkenet, som er tilgængelig i alle boghandlere i november og december, så det er perfekt til julegaven til mor og far, der er en madglad morfar. Jeg glemte at sige, der er auberginer i. 2 auberginer. Husk lige at riste dem, og så puffer de op, og så damper de bare i stedet for at stege. Riste dem, lidt olie, salt og peber på panden. En grillpande er bedst, hvis I har det. Læg det godt under tryk, så det bliver rigtig mørkt, gyldent og grillet. Så skræller jeg bare fyld ud og hakker med sammen med blomkålen. Det var det, jeg havde glemt. Auberginer. Så det er faktisk en aubergine blomkålsrystig. Der var den.